Du har også chancen for at komme til Costa del Sol eller Alanya, hvis du kan gætte prisen på boligerne, der ses i programmet. Når Rasmus ser en bolig i Alanya, koster den nemlig præcis det samme, som boligen Jon ser på Costa del Sol. Altså 2 vidt forskellige boliger, men til fuldstændig samme pris. Og det er den pris, du skal gætte. Altså det her, det er jo lige så meget underholdning, som det er formidling. Altså, okay. Det er vel ligepaverne med et strejf af TV2 Finans, ikke? Altså, okay. Det er lidt der vi, altså ligepaverne, hammerslag. Du ser på ham som hammerslag, det er jo også meget egentlig økonomisk, også kvadratmeterpriser, og hvad koster ting i området. Du er ikke finansielt bare, altså du er bedre hjulpet med en journalistisk tv-baggrund på at lave sådan noget en finansiel baggrund. Så det er klart den light del af det finansielle. Men altså nogle gange, du ved, altså, det er også interessant at lave noget. Man kan godt få folk til at se noget, som egentlig er interessant, hvis du gør det på en måde, som alle ligepaverne, hvor det er et ret blødt program, så godt fortælle en økonomisk interessant historie alligevel.